I den her screenovcast, der vil jeg beregne et 95% konfidensinterval for hver af de her 12 meningsmålingers resultater for Trumps vælgeropbakning i den amerikanske befolkning. Og så se om der er nogle af de her målinger, der skyder helt ved siden af det endelige valgresultat, og hvordan man kan forklare det, hvis de gør. Og man kan jo starte med at kigge tilbage i 2016, hvor det viser, at de her meningsmålinger, de skød helt forkert i forhold til det endelige valgresultat, hvor Trump jo endte med at blive præsident, kan man sige. Og det kan måske skyldes, altså de her meningsmålingers store, grunden til, at det var helt hen i vejret, det kan jo blandt andet skyldes, at Trump på daværende tidspunkt var sådan meget kontroversiel, kan man sige, og det er han stadigvæk, men han var meget kontroversiel, da det også var ret ny på det tidspunkt jo, og der var meget skilt sig lidt ud fra de andre politikere, kan man sige, og der gad de her vælgere måske ikke helt i meningsmålinger og kendes ved ham, hvilket var en grund til, at han overraskede så meget til det endelige valg. I dag kan man sige, at der er måske stadig lidt af det samme med, at folk ikke helt vil kende Trump, men han har formået at skabe en ret stabil vælgeropbakning sådan blandt den amerikanske befolkning, og der er mange flere, der sådan vil kendes ved ham i dag, kan man sige. Og det kan man jo også se i medierne, når det står derovre med Trump-kasket, Trump 2020, Make America Great Again osv. Men grunden til, at Trump han har fået den her enorme vælgeropbakning fra det amerikanske folk, det kan blandt andet skyldes, hvis man tager fat i Molins model, den her personfaktor, der indgår med, at folket de gerne vil have sådan en stærk person, stærk karakter, og det er Trump jo, kan man sige. Han er lidt atypisk fra den almindelige politiker, som jeg nævnte før, men det kan man sige, at der er en stor del af USA's befolkning, der på en eller anden måde har syntes godt om. Så ja, man kan også komme ind på den her opinionsfaktor, og her er særligt, hvad der har været sådan populært af emner blandt befolkningen. Fordi USA de har haft et problem med illegale flygtninge fra grænsen op til Mexico der. Og det har Donald Trump, særligt i 2016 i hvert fald, har fokus på, hvor han vil bygge en mur op til Mexico, som Mexico så skulle betale for. I år 2020 har der været fokus på noget lidt andet i form af den her coronasituation. Og det er måske også det, der går hen og koster ham, eller har gået hen og kostet ham valgsejren i år. Fordi hvis vi kigger på, det kan muligvis forklares ud fra den her retrospektive vælgeradfærd, altså hans coronahåndtering, hvor USA de har været nummer 1 i forhold til flest dødsfald og flest cases sådan generelt, kan man sige. Så ja. Og nu kan jeg gå videre til det her med konfidensintervallerne, fordi hernede der er de her meningsmålinger, og man plejer normalt at regne konfidensintervallerne ud fra den her formel her, men det er umiddelbart lidt lettere blot at gøre det i Microsoft Excel, den samfundsfaglige regnemaskine, hvor vi kan se her, der er den første allerede lavet, så vi kan også lige se på toeren her, hvor vi kan se, at stikprøven, det er så den her, der hedder IBD, eller TIP, der er stikprøvestørrelsen 1212, og Trumps andel af stemmerne, stikprøveandel, den er så på 46, jeg vil sige 0,46 her, og så kan man se, at man får et konfidensinterval på 43,19% til 48,81%. Og jeg har simpelthen lige snydt hjemmefra og skrevet det hele op her. Der har jeg regnet dem alle sammen, og der kan vi jo se, hvis vi kigger over på Trump, at der kun er 4 meningsmålinger, som har ramt altså inden for valgresultatet, som ser ud lige nu i hvert fald. Nu er det heller ikke helt tæt op, men det er så også begrænset, hvor meget det kan nu ændre sig sådan helt vildt voldsomt, kan man sige. Og hvis man tager fat i nogle af de forskellige meningsmålinger, så kan vi se, at Rasmussen Reports nok er den, der sådan kom tættest på 47. Det ligger i hvert fald ret sådan i midten i forhold til konfidensintervallet, og det kan vi også bare se på de normale tal her. Skal jeg lige finde det. Der står simpelthen, at Rasmussen Reports, han får cirka 47% af stemmerne. Så det er jo egentlig meget godt ramt, kan man sige. Så er der nogle andre hernede, for eksempel den her, der er lavet af NBC News, eller Wall Street Journal. Der kan man se, at den er
noget langt væk fra det endelige resultat. Så ja, hvis man tager udgangspunkt i Quinnipiac her, kan man også se, at den er ramt rigtig meget forkert. Det er faktisk den, der er ramt mest forkert. Og det kan blandt andet skyldes, at repræsentativiteten den er meget svag i den her undersøgelse. Jeg var lige inde og kigge på linket inde på hjemmesiden, der hvor de her forskellige meningsmålinger var. Og der kunne man se, at de simpelthen kun havde spurgt respondenter i Ohio og Florida. Det vil altså sige, at man kun får spurgt 2 stater ud af de 50 i USA, hvilket derfor må sige sikkert være sådan fuldstændig repræsentativt. Altså er den her analyseenhed rimelig begrænset, og det svækker så også den her reliabilitet. Det vil sige, hvis man gjorde det igen, så ville man nok ikke opnå det samme resultat, fordi det er så begrænset en analyseenhed, som de har valgt. Og i forhold til den her reliabilitet, så kan man også snakke om stikprøvepopulationen i de forskellige meningsmålinger. Fordi det kan vi se ude i kolonnen her, at det varierer noget vej ned. Vi kan se for eksempel The Hill, Harris X, der er på omkring 2400 stikprøvepopulation, og så her, hvor den kun er på 914 i Reuters, hvilket er meget lidt. Man siger normalt, at der skal mindst ca. 1500 respondenter i en stikprøvepopulation til, at det er en god stikprøve. Så ja. Og grunden, eller det resulterer også i, fordi der er sådan et lille stikprøvepopulation, så resulterer det også i, at der er et stort spænd i konfidensintervallet. Det går cirka fra 48 eller 49% til 55%, hvilket vil sige 6%, og så kunne jeg også lige lægge en halv til der. Faktisk 6,5% er der i spænd, hvor hvis man kigger på The Hill Harris X, så kan man altså se, at den er cirka fra 43 til 47, hvilket er 4%. Og nu tænker jeg så også herover, det er så fra 42 til 48. Det er igen 6,5%, det er det samme her, kan man sige. Jeg kan bare altid tage fat i Bidens, det er det bedre. Tage fat i Trumps, når det er det, vi har om. Men ja, samme princip. Og så omkring validitet, så kan man snakke om det her med, hvorvidt det stillede spørgsmål, altså det spørgsmål, man stiller, de her respondenter, stikprøvepopulationen, har en sammenhæng med det resultat, man gerne vil opnå. Og det kan man sige, det tænker jeg umiddelbart, alle meningsmålinger har, det er jo egentlig sådan, hvad kan man sige, de har jo nok bare spurgt, stemmer du Trump eller Biden? Og der er eller selvfølgelig en af de andre, eller de ikke ved det, eller de ikke stemmer. Hvorimod det her begreb omkring validitet, det bruges ofte i sammenhæng med sådan abstrakte begreber, som er du glad for eksempel, og så skal man ud fra det stille nogle spørgsmål, eller har du god selvtillid, og så på den måde prøve at finde nogle spørgsmål, sådan, der kunne give et bedst muligt svar på det. Så ja, og så kan man også sige, de her afvigelser, hvad kan de ellers skylde sådan umiddelbart, og der kan man sige, at meningsmålinger her i USA, de er lidt mere upræcis end Danmark og mange andre steder, fordi at der er en forholdsvis lav valgdeltagelse, det plejer der i hvert fald at være, og derfor så kan det også være afgørende for, hvorvidt det ene parti, demokraterne eller republikanerne, de ligesom får mobiliseret deres kernevælgere, så de kommer ned i den her stemmeboks. Det kan nemlig det kan sagtens gå galt, de her meningsmålinger, når der egentlig ikke bliver taget højde for, om personerne, de egentlig kommer ned og stemmer. Så og det andet, det kunne også være, at det så bare et skud i tungen, det er et gæt i forhold til, at i byerne, hvor demokraterne hovedsageligt bor, der er der også længere kø, og generelt sådan mere besvær med at stemme, hvorimod baglandet, som Tom har godt fat i, de har så lidt bedre mulighed for at stemme. Men det kan man så også vende om at sige, at de nok bor helt ude, mange der bor ude på Lars Tynstes marker, som ikke gider at tage ind til en eller anden, jeg ved ikke, de der stemmesteder, for ligesom at lægge sin stemme. Så ja, det kan blandt andet være nogle af de her afvigninger. Det kan sådan gå lidt begge veje, kan man sige. Til sidst så kan man også tage fat i det her, som jeg nævnte i starten med, at der måske stadig er nogle Trump-supportere, som ikke helt vil anerkende, at de stemmer Trump,
der det stadig kan forbindes med noget negativt, da mediebilledet af Trump, det er ligesom sådan, hvad kan man sige, fremstiller Trump som værende noget kontroversielt, som han jo også er, kan man sige. Så det giver jo god mening, at de fremstiller ham lidt kontroversielt, når han også siger nogle yderst kontroversielle ting en gang imellem. Så ja, det var egentlig det.